så skal jeg lige have drejet kroppen. Jeg er jo, det er krop nummer 2, så jeg har en at måle efter. Så den vil jeg ikke gå i krig med at dreje nu. Jeg har lige sat hastigheden lidt op, fordi det kan godt, det tager lidt lang tid at dreje sådan en krop. Der skal også måles nogle gange jo. Så der må vi jo så se. Ja, man skal jo måle en ekstra gang. Man skal jo være sikker på det. Så bruger jeg lige stikstålet for lige at markere, hvor det er henne. Så skal jeg lige have målt tykkelsen på den. Det er meget godt at have en skydelærer. Den kan bruges til ret meget, når man er trætrejer. Ja, det er også med at få en rigtig fæson på den. Ja. Så gik vi ned på normal hastighed igen. Så huler jeg den lidt ud, så der bliver plads til at sætte hovedet på det her. Så rundingen på hovedet skulle gerne gå ned i hullet der. Og jeg bruger jo et 25 mm hul i den anden ende, fordi så kunne jeg jo sætte den på kloen, når jeg skulle lave det der. Så, nu er den lige ved at være der. Skal være med lidt forsigtighed, fordi den skulle jo nødvendigvis lige pludselig give et hak i det, så skal man jo til at starte forfra igen jo. Det er jo heller ikke så smart jo. Så, nå. Ja, men jeg tror lige, jeg vil prøve at se, om ikke det skulle være i orden. Nej, det var det nok ikke helt. Den skal også lige pudses en gang. Ja, det må jo foregå med lidt forsigtighed, for ellers så hakker den lige pludselig. Ja, nu skal jeg lige til at dreje hovedet af den. Og der skal jeg jo forsøge at få det lavet så rundt som muligt. Det tror jeg, det er noget med 55 mm, det har. Jeg synes, jeg husker, at jeg satte det til at skulle være. Og faktisk kunne vi godt sætte lidt mere speed på her. Den kører lige 4 gange hastighed, så går den lidt stærkere. Det er jo rart at se, at man kan råbe neglene en gang imellem jo. Selvom så, at man ikke kan det hele tiden jo. Men det synes jeg er en god ting, man kan vise. Ikke? Jeg bruger så et 25 mm hul i den, fordi så kan jeg vende den om og sætte den anden klo op i bænken. Ja, jeg sætter lige en anden klo på. Nu har jeg så vendt den, og det er sådan en klo med kæverne, som kan gå næsten helt sammen. Og så kan jeg så sætte dem ind i et hul. Den er nu ikke så god til at holde på det, men når det er den type der opspænding. Men det kan da bruges.
Så nu tager jeg lige mit nye stikstål, som er lavet ud af en OBH-kniv. Det er faktisk ret godt, det må jeg jo sige jo. Det var bedre end det, jeg havde før. Det var lavet ud af en sav til sådan en, ja, hvad kalder man det, sådan en bajonetsav hedder den vist. Der var lavet ud af klinge til den, men det var lige småt nok. Men nu kan jeg lige rette den af i enden der, og så få ud at lave rundt. Det vil være dejligt. Det skal jo være nogenlunde rundt jo i hvert fald. Og så må vi jo se, hvordan det går. Ja, skal lige måles lidt på det. Skal jeg være sikker på, at det også ser pænt ud på, når en gang der bjørnen er færdig. Det er ikke, man skal ikke sælge skinne, før bjørnen er skudt, hedder det jo. Men her skal jeg jo heller ikke sælge den, før at jeg er færdig, men jeg kan se resultatet på den. Så det må jeg lige holde mig til. Vi retter den lige lidt af. Ja, så kører vi lige lidt stærkere. 4 gange hastighed. Så bliver det til så meget, og så bliver videoerne heller ikke så lange. Så det kan jo også nogenlunde være rart. Det er svært at holde dem på nogle kort nogen, når der er så mange funktioner i det. Ja, nu skal jeg lige lave armene. Det prøver vi lige at tage lidt billede af fra begge sider. Sådan. En lille smule mere. Thank you.
Så skal den bare deles i to. Sådan. Så se fra en anden vinkel, hvordan jeg laver armene. Thank you.
Så skal den bare deles i to. Så skal jeg lige til at dreje sådan det, jeg skal bruge til benene på den. Ja, det holdt sgu heller ikke. Nå, på den igen. Der røg sgu en ordentlig fli af her. Nå. Ja, jeg vil lige lave nogle nye fødder til min koala.
jeg få lave et hold fødder og prøve at lime dem på. Men det duede simpelthen ikke. Det så ikke pænt ud. Så jeg laver så nogle med sådan en, ja, lidt oval fasong. Og så en tab, så jeg kan bore den ind i selve låret, som jeg har drejet. Så skal jeg lige have lavet ører til min koalabjørn, og det er sådan en, og så har jeg den så hvid her inde i midten. Så der vil jeg lige dreje. Og den skulle være 55, så. Start turen. Så prøver jeg lige at optage det fra en anden vinkel her også. Så kan vi jo se, hvordan. Kan vi lige måle. Der skal jeg godt stykke af den i. Ja, det var det her. Så for at lave den hvide prik her, så borer jeg lige med et bord. Skal jeg lige se, hvad. Jeg kan ikke huske, hvad størrelse var, jeg brugt. 33. Ja, det var jo ikke 33, det var nok det her 32. Så skal hastigheden lige ned. Jeg sætter den på 600 godt og vel. Sådan. Og så skal vi have tykkelsen på den. Den er 12 sådan cirka. Så bruger jeg mit smalle stik.
stål. Det var et. Så har jeg fundet et stykke hvidt træ. Sådan. Kunne det gerne passe ned her? Det gør det også. Jeg har sat den anden kameravinkel op,
så kan man se det fra en anden vinkel. Jeg har fået et ekstra webkamera, som så jeg har en lille computer, der går på. Dem på her. Ja, jeg skal lige lime de der to brikker fast i de der to ører. Ja, nu er sådan sleven flade her. Så skal de så sidde her. Så den giver jeg lige lidt lim. Og så lidt af den her hærder der. På igen. Så bliver der to koalaer. Så skal jeg bare lige have pudset dem lidt, eller smurt dem ind i det olie, og så skulle de gerne være